What's up boys, og velkommen til Marvel vs. Capcom. Jeg skal da vist lige skifte min skærmestilling her, ellers så kan jeg nada se. Det her er et fighting game. Det er Capcom vs. Marvel, mere eller mindre. Og hvad det vil sige, det er, at der er Capcom-siden af helte, man kan vælge at fight med. Hvilket er sådan noget som Street Fighter, hvor der er Ryu. Det er sådan noget som Mega Man, hvor der er ham her. Det er Nemesis fra Resident Evil-serien. Og sådan er det bare, der er en masse Capcom-figurer fra det her spilstudie. Og så er der Marvel-siden, og det er bare Marvel Studios. Alle de her helte, som man kender. Rocket Raccoon fra Guardians of the Galaxy. Der er Hulk, Spider-Man, Thor, Captain America, Thanos, alt muligt. Og det er så et fighting game, hvor de skal slås mod hinanden. Men det specielle ved det er, at man skal vælge to characters. Boom. Man kan altså også vælge nummer to. Så skal man også vælge en Infinity Stone. Til dem, der er Marvel-interesserede, så vil I sikkert kende dem. Der er noget, der hedder Infinity Gauntlet, hvilket er sådan en handsk i Marvel-universet. Og hvis man styrer alle stenene i den her sten, og placerer dem i handsken, eller hvordan fanden der er, alle stenene i handsken, så kan man mere eller mindre fest hele universet, for så styrer man tid, rum, sted og alt muligt crazy shit. Og de gør alle sammen noget, og dem kan du også equip dit hold med. Så det vil sige, at du har to fighters, og du har én sten, så der er sindssygt mange muligheder, man kan lave sit hold med. Jeg tager Space, det er den eneste, jeg sådan lige kender. Den gør sådan, at man trækker modstanderen tæt på en, når man bruger den. Lad os bare kæmpe imod Iron Man. Og Hulk. Hvorfor ikke? Og de får bare Reality Stone, som vist nok er sådan en varmesøgende sten. Jeg har lige været inde og taget et enkelt warm-up game. For jeg har nemlig spillet forgængeren til det her spil. Og tjek lige, hvad jeg har fået. Yay! Jeg har fået et arcade stick. Så er man fighting game nerd for real. Og jeg er ikke engang god til fighting games, men jeg måtte bare eje et alligevel. Så det sidder jeg spiller med, og jeg er stadigvæk ved at lære at bruge det, så jeg er virkelig shit med det. Men lad os prøve. 2 mod 2. Ryo og Hulk imod Iron Man. Eller Ryo og Thor imod Iron Man og Hulk. Det skal nok gå. Rigtig fint. Au. Øj, jeg mistede den aller sidste del af komboen. Men okay, start. Jeg tror måske, jeg brænder den der. Jeg rammer kraften alligevel. Fuck you. Thor got this, motherfucking boys. Ej, jeg brugte Infinity Stone der for at trække ham tættere på. Der, som I kan se. Au. Jeg tror, jeg rammer den der. Boom, ja, jeg rammer begge to. Det er sådan, at når du skifter ud, når du gør sådan her, så er begge to i spil, lige når man skifter. Så hvis du er heldig, så rammer du begge to, og det gjorde jeg der. Ah, shit, der brændte jeg så. Au. Au. Ej, ja. Kom så. Oh shit. Jeg skifter lige Ryu ud her, fordi så vil vi gerne ind og have et grab nu. Den der hoppede vi heldigvis fra. Jesus. Ja, ja, Reality Stone, alt det du vil. Nej, så grabber han mig. Helt skidt, helt skidt. Ej, jeg er så tæt på at få comboen. Det gælder mig sådan at komme tæt på dem, så man kan initiate en combo. Der. Så er han ude. Så mangler bare Hulken. Så får vi grab. Og vi får kraftet med os. En combo, tror jeg. Nej! Den rammer ikke. Okay, never mind. We got this. Oh shit, den skal vi væk fra den der. Lad os sende Hadouken. Au. Jeg skal lige... Oh shit. Ja sgu da, så Thor han finisher dem lige. Motherfucking nice. Så vi vandt vores lille prøvekamp her. Very, very cool. Og det er spillet, mere eller mindre. Jeg kan kun spille med Ryu og Thor, mere eller mindre.
Altså, jeg kan også godt The Basics med de andre, men det er de eneste, jeg sådan lige kender til med, hvad deres super og sådan noget gør. Så det er dem, jeg lige sådan spiller med lige pt. Det kræver som sagt meget tid at sætte sig ind i de her fighting games, især hvis man spiller flere af dem, og jeg kan også godt lide Street Fighter, Mortal Kombat og nogle af de andre. Men Hearthstone er nok mit main spil, så jeg får ikke sådan rigtig spillet det her som jeg, så meget som jeg gerne vil. Men det er skide sjovt, og jeg håber også, I synes det er sjovt at se på. Fordi jeg kan bare godt lide at spille det, og så kan jeg lige skal optage det, når jeg spiller det. Ja, lad os bare prøve de her to igen. Og lad os tage stenen, der trækker dem ind, fordi at, det kan jeg bare godt lide. Fordi at, foran har nogle vilde kast. Lad os tage Rocket Raccoon. Og så har jeg en idé, hvad med Spider-Man, ham gad jeg godt se. Lad os prøve at give dem en anden sten den her gang. Move og set distance at super speed. Cool, så kan vi give dem mega meget speed. Og Spider-Man er vist hurtig i forvejen, så det stikker nok helt af. Men lad os se, hvad der sker. Så Ryo og Thor mod Spider-Man og Rocket Raccoon sammen med Groot. Jeg ved, om han egentlig rider på Groot inden i spillet, eller hvad han gør. Glæder mig til at se. You protect the galaxy. Og det er sådan, at man har den der bar, der går op nede i hjørnet. Den kan du fylde op 4 gange. Så har du 4 bars. Det vil sige, at du kan lave 4 superangreb. Eller du kan lave et level 3 angreb. Alle karakterer har også et level 3 angreb, som selvfølgelig kræver 3 bars. What the fuck? Ah. Jeg hader, når jeg brænder min motherfucking moves. Blokker lige lidt her. Han blev comboet om der. Get fucking comboed by Thor, baby. Ej, jeg prøver at lave throw der. Lykkes ikke. Lykkes heller ikke. Jamen, så lad os bare prøve at range. Lykkes heller ikke! Okay, han står godt til at kaste. Hvorfor kan jeg ikke ramme de fucking kast, mand? Der var et kast. Og kast. Ej! Jeg skal lige sige kast, de fører til gode combos, men den misser jeg så. Det er så downsiden. Man skal være god til de combos der, man skal ikke brænde dem. Så vi ikke kan få... Vi satser her. Vi satser på, at han trykker på et eller andet. Det gjorde han ikke. Okay, det er lidt noget lort. Ja tak. Thor, han kommer lige ind og finisher ham. Og så får vi et kast. Ej, vi kan ikke lige komme på det. Det er okay. Det er okay. Lad os bare se, om vi kan range ham lidt. Får jeg kast den her? Det gør jeg ikke! Shit, man. Spider-Man. Holy fuck. Spider-Man, chill. Så nu er han bare insane speed. Åh, den rammer der ingenting, den der. Men... Hvor mange af dem der kan han bruge? Åh, gud, man. Spider-Man, fucking me up. Jeg sender lige Ryu ind her. Spammer om fireballs. Spammer om fireballs. Ja, sgu da. Så charger vi lige en fireball, så slår den lige lidt hårdere. Sådan der. Cool. Jeg håber, jeg har nydt det her spil. Jeg ved ikke helt, om jeg tør gå online. Fordi det her det er nok mit svageste fighting game. Jeg er langt bedre til Street Fighter. Også nok lidt bedre end til Mortal Kombat. Men det her spil, når man går online i det, så får man mother freaking whoop ass. Men hey, sig til, hvis I gerne vil se mig spille det lidt mere. Jeg synes i hvert fald, det er sjovt. Og så ses vi i den næste video. Vi snakkes.